du siger til. Vi starter herovre i vores lille moderate Christiania herovre ved røgvarerne. Fordi i dag der skal vi lave, vi skal lige lege lidt med røgdrejer. Det er ikke fordi, det er sådan det der hovedessens i det, men når sommeren kommer, roséen den bliver koldere og koldere, fordi vi skruer længere og længere ned på temperaturen på køleskabet, fordi vi skal absolut have den koldeste rosé, der overhovedet er muligt at få ind i munden. Så skal vi altså have en croissant. En fransk croissant. Fordi det er franskmanden, der har fundet på croissanten. Og ellers så kan man alternativt, jeg kalder den lige allerede nu, sådan at de ikke begynder at lade kæbre politiet, de kommer efter mig. Det her det er bake-off. Det er det værste bake-off, man overhovedet kan få en croissant. Men det var det, jeg lige havde i fryseren. Kommer man gående forbi en eller anden af de der fantastiske bager, vi har i vores dejlige by Aarhus eller i København. Det kan godt være, der ligger ind i Kolding. Gå ind og køb en ordentlig croissant, fordi det gør altså oplevelsen meget bedre. Men vi skal snakke om den her fantastiske oplevelse, som er en croissant med rejsalat i. Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Højst sandsynligt en svensk ting, fordi det er lidt bizart. Det smager kraftigt godt. Og så er det dejligt nemt at lave en lille forret eller en frokost ude på terrassen. Mens man sidder der og drikker rosé og en kold cola, så man altså køre det. Det er to ting. Vi skal have en croissant fra Frankrig, og så skal vi lave det, som man kalder en skansalat, som er en rejsalat, der egentlig stammer fra Sverige af. Ja, sådan er det. Vi kommer lidt rundt. Det eneste, vi egentlig ikke beslægtiger os med i dag, det er The United States of the Americans. Vi laver en mayonnaise. Det her det bliver verdens hurtigste opskrift. Og der, det fede ved den her i dag, det er, at der er ikke noget, der kan brænde på. Simpelthen absolut ikke. Og der kan man altså, man kan som udgangspunkt køre det i, man har lyst til. Men der mangler noget mayonnaise. Prøv lige at vente lidt. Mærte. Mærte. Mærte, har du noget kiwi ude ved dig? Noget kiwi? Japansk mayo. Så tager jeg hul på hende, er det okay? Så får du bare resten, ikke? Vi snakker om den før, vi snakker lige hurtigt om den igen. Japansk mayo. Man kan jo bruge en helt almindelig mayo fra, lad os sige, bænke. Ikke fordi vi skal sige noget om dem igen. K-salat. De må jo lave en mayo også til alle deres salater. Jeg bruger den her. Man kan også bruge halv mayo, halv creme fraiche, hvis man er sådan lidt mere til den lette side. Finder lige en anden bøt, fordi det er præcis det fedt. Vi skal lave en salat, der ikke fylder meget mere end det her. Verdens største bøt. Jeg finder lige en skål i stedet for. Så går jeg op, fordi vi har kameraer. Går jeg op og tjekker. Bare meget tydeligt. Og stikker dem i lommen. Han benægter det bare fuldt ud. Nå, nu fik vi jo lige snakket om det. Det her det er, som jeg gerne vil lave min rejsalat. Der er nogen, der laver det på en anden måde. Jeg starter med de røde rejer der. Dem gemmer vi til sidst. Det er topping. Det er lige for at give den the extra explosion. Den jordfede jordbong, der kommer der til sidst. Bum. Lige ind fra højre. Vi piller nogle rejer først, og det kunne vi selvfølgelig også godt på. Er du god til at pille rejer, Sebastian? På en skala fra 1 til 10, hvor god er du så til at pille rejer? Giver du komme herover og hjælpe mig med at pille nogle rejer, min ven? Nej, han slikker sig i munden nu, men du må ikke spise dem. Giver du pille dem, min ven? Bare dem her, blander vi, mand. Cirka 2 minutter, vi skærer videoen på den her indsats. Cubie mayo, så tager vi et lille skud honning. Ej. Det skete bare, ikke? Nej, det skete. For helvede, lige oven på de røde rejer, mand. Det var the main attraction. Lige herover på. Ja, vælter han bare cola ud over det hele herovre. Det var ikke gået til Taylor Swift, den der, det var den altså ikke. Er det kom hernede? Nej, det er det ikke. Nej, nu bliver jeg nødt til at tage den af, jeg står her. En lille smule honning, ikke for mig, så bliver det for sø. Lidt lime, og det er altså en gefylen effekt det her, ikke? Lidt citron. Vil du være herude imens, Markus? Din dejlige dreng. Så rører vi det rundt. Kommer vi en lille smule. Dild, kørvel, persille. Man kan bare komme dild i, hvis man har lyst. Man kan også bare komme det kørvel i, hvis man har lyst. Eller persille. Man kan også komme koriander i, man er til det. Tomat. Puré er det, kan man godt kalde det. Det er en paste, men prøv at blive rundt i det. Det bliver ikke en... Det er ikke, vi er ikke i Skagen. Det er vi altså ikke. Nu bevæger vi os ned til Tyskland. Kajvurst. Kommer det kajvurst den over nu? Nej, det gør der ikke. Fint skåret æbler. Så fint som det nu kan lade sig gøre. Lidt charlottesløg. Skalotteløg. Det kan være, at vi til sommerfesten skal sætte det her musik på og lave sådan en killekonkurrence. Ja, simpelthen det. Det var folk bare skal pille rejer hurtigst. Så bare til sådan noget hård techno. Er vi kommet til alt peber i? Det er livets krydderi, livets smør. Det er flot med vand. Skal jeg lige vælge lidt cola, og så... Ja, så lige marinere det der, så ja. Tak for hjælpen, mand. Nej, så først så skal man altid lige huske, rører vi lige det her rundt. Også fordi, at når man kommer rejerne i, aldrig lad være med at lave hele basen og rejerne i, og så rører rundt, fordi så går rejerne i stykker. Man laver lige her, rører man lige rundt her godt, så tager vi rejerne. Og lige vender rundt her, fordi når man ikke laver mere end det her, jeg tror måske, jeg fik en lille smule for meget af det der tomatpuré i det, synes jeg kan dufte i luften. Det må vi tage med som en oplevelse. Når man ikke laver mere end det her, pil nu jeres egen rejer, man får altså et bedre slutprodukt ud af det, lige meget hvad. Man kan finde nogle gode rejer i lage, hvis man skal lave til 60 mennesker, men altså, giv nu jer selv det lille skulderklap og sige, jeg kan godt pille en reje. Så har vi lige de røde, og det, de kommer bare lige på her til sidst. Flot bare. Åh, sådan en røgdreje. De ryger med ind i ovnen, og med ind i ovnen, hvis man, når man ryger laks, f.eks. kold røget, stille og roligt. Ikke for høj varme, så bliver de helt knastørre. Så står de bare for kærlighed. Så ender de oven på en croissant på et eller andet tidspunkt i livet. Hold kæft, et liv. Havde man da sådan et liv, så var det der bedre end at være en gris. Sjovt, han ikke valgte at pille dem også, da han sådan var. Han kunne godt lade pille dem her. Vi skal løbe stafet på søndag i firma-regi. Det kunne du også godt komme og finde til mig. Nej, ægte stafet. Altså, vi træner. Drengene der, de er jo i topform. Men jeg er ikke
gang med at træne op. Vi skal kun løbe 4 km. Jeg synes sat med det går ondt i knæ, når jeg kommer i gang. Det er noget ude på Aarhus Ø i forhold til Sankt Hans. Ja. Det er så overstået, når den her kommer op. Man kan tage et par stykker af dem. Bare lige at komme i her for lige the Shanghai Surprise. Og så giver det lige lidt røgsmag, hvor vi rundt. Og man kunne droppe æblerne. Kom lidt agurk i. Man kunne droppe æblerne og komme lidt tomat i. Man kan gøre, man gør lige nøjagtigt, hvad man har lyst til. Når man kommer ned i en croissant, så er det fandme næsten kun fantasien, der sætter grænsen. Flot croissant fra Jumbo. Bageri her i Aarhus. Nej, det er en sjov ting. Har du nogensinde fået en croissant med rejsalat i? Hvor tror du, det kommer fra? Det er ikke en dansk ting, tror du. Jeg har en teori om, det er en svensk ting. Prøv at se her, så ligger vi dem her galant her ovenpå. Ja, for sat. Og skal vi have et billede, så skal der altså også lige lidt på toppen derude. Det kan godt være, det var det, der skulle være billedet bare. Nej, prøv at se, så er vi fandme i, så er vi sgu i Skagen, ikke? Roséen, den er der. Og du sidder der, og du tænker sådan, hold nu kæft, det kommer til at smage godt, det her. Skal jeg lige lave en jeg laver lige det, vi kalder en saver. Prøv at se et snit. Mette Blomsterberg, hun var blevet fuldstændig våd i gummistøvlen, hvis hun har set det her. Smager så englene synger. Det gør det altså. Skal du lige have en croissant? Den bedste croissant, der kommer til at smage hele dit liv. Du spiser bare med det hele det så langt. Det griser. Helt sindssygt. Ej, ned på t-shirten er der her. Er det okay? Man skal ikke undervurdere den. Den er altså den er frisk, ikke også? Man kan godt se lidt glas rosévin. Så sidder man der og tænker, hvad skal der ske? Hvad skal ske det? Subscribe, kommenter, tommel op. Og ellers så kommer vi videre i livet. Skriv, hvis der er noget, I synes, vi skal komme i en croissant næste gang. Eller